Vi har benyttet os af Johnny og hans fotografiske evner i... helt fra starten, da vi overtog. Ja, magasinet. Ja. Og vi bruger ham egentlig til både portrætfotografering, ud til reportagefotografering. Vi bruger ham til mange forskellige opgaver. Og det gør vi egentlig, fordi at Johnny han er god til at... Han er god til at fange stemninger. Mm. Han er god til at se de personligheder og affotografere de personligheder, som han kommer ud til. Så vi ved også, at vi kan sende ham ud til faktisk alle typer for personer og kunder. Mm. Og så også, at han er altid vældigt. Altså det er altid det, vi hører feedback fra dem, han tager billeder af. At han er en god fyr, og han er pålidelig, og han... Han kommer til tiden, og han har styr på sine ting, og så det er lige så meget, altså billederne er også i orden, men det er lige så meget hans, hvad skal man sige, hans fremtoning også, som vi rigtig godt kan lide. At man ved, når Johnny siger ja til en opgave, så gør han det også fuldt ud og følger op på det, og det er ikke noget med, at han lige glemmer en tid eller et eller andet. Der er styr på sagerne og meget troværdigt, og det er også fleksibel, og det er også en af grundene til, at vi tit ringer til Johnny. Mm. Ja. Så det er en vi kan anbefale ham. Ja. Og det helt ja. Og ligegyldigt hvilken opgave faktisk det er, fordi han siger heller ikke nej, han tager imod udfordringen, han tager imod den opgave med stor ildhu og engagement. Det er han virkelig. Der er ikke noget i det. Så det er noget med at egentlig bare og give ham opgaverne.